Det skulle undre mig, hvis den borgerlige side af dette folketing ikke har forstået budskabet nu. Trods alt. Ja, så siger vi tak til ordføreren. Og så er det fru Pia Kjærsgaard, som ordfører i anden runde. Ja, men jeg vil da først sige tak for statsministerens besvarelse. Jeg synes, den var udmærket. Og jeg havde egentlig planlagt, at jeg egentlig bare ville sige til statsministeren, at det var godt med en total afklædning af Socialdemokratiets skattepolitik. Men jeg synes egentlig, det, som fru Helle Thorning-Schmidt gjorde her, var meget, meget bedre, end det statsministeren gjorde.